Kom til mig. Er klar til dyrestil? Kung Fu er læren om kroppen og om sig selv. 4. Husk trækker hver enkelt næsten ud gennem munden. 3, 2, 1. Essensen af Kung Fu er styrke, balance, intensitet, smidighed og utrolig stor mængde af kontrol. 7. 8. Hele kroppens energi, den fokuserer ikke på kamp, ikke på at slå, men på Kung Fu, som er en bevægelse i kroppen, en motorik i kroppen gennem hårdt arbejde. Normalt er Kung Fu klassificeret som en kampsportsgren, men det fungerer også, og det egner sig utrolig godt til showform. Udover kampen, så har vi også noget mere æstetisk med vores styrestil. Og der er der flere komplekse bevægelser, som kræver meget præcision. I Kung Fu, hvis man kører en opvisning, som er en aftalekamp, så har hver enkelt bevægelse en betydning. Det er ligesom kunst. Hver enkelt maleri, strøg, hver enkelt node i musikken, det er der tænkt over, og det samme med vores bevægelser her. Når vi slår, så er der tænkt over, hvordan han parerer, hvordan han kommer udenom, hvordan han stikker igen. Inden for Kung Fu Tora har vi 3 dyrestilsarter. Tigeren, den har klør selvfølgelig, der repræsenterer en tiger, og den har meget mere aggression, og den er meget powerful, stærk. Så har vi slange, som er meget smidig, og der er meget sådan all around, virkelig hurtig og kringlet. Og ørn, den er den stolte, den har en elegance, og så er den meget luftig. Når jeg skal køre dyrestil som en slange, så skal jeg virkelig tænke, hvordan vil en slange angribe det her bytte? Hvordan kan jeg bruge min krop til at illustrere over for et publikum eller over for min modstander, at lige nu så kæmper jeg som slange. Et typisk dyrestils show med kamp vil være opstillet på den måde, at 2 relevante dyr kæmper over for hinanden. For eksempel en ørn kunne kæmpe mod en slange. Ligesom fra en gammel westernfilm, hvor de sådan kigger hinanden dybt i øjnene, og fokus er der, og man bare venter på, at den næste person bare skal lave sit træk. Under en træning føler jeg fuldstændig ro, fuldstændig afkobling fra alt ud over min træning. Det eneste, jeg tænker på under træningen, det er, hvordan bliver mit slag, hvordan bliver mine bevægelser lige det bedre, end de var for 2 sekunder siden. Kung Fu ikke bare en kampsport, men det er en kampkunst. For udover at man har vores kamp og slag og spark, så har vi også mere elegante bevægelser. Og at man forstår at bringe ens kraft, energi gennem kroppen og slå